Hey! Godt, drenge. Det er 23 grader. Beviser. Den anden slå der. Prøv at se, hvor godt min ligger. Jeg vil syge mig også ramme. Lad os sige lige. Det er faktisk ikke en Det er dig nu, Hvad laver du det kamera til mig? Er det ægte? Det er ikke Jeg lover dig, jeg har ikke godt. Jeg skal komme ud til det fuldskab. Det er rigtigt, Thomas. I dag må man faktisk godt smile lidt. Det er fedt. Jeg venter med den helt store russesamtale til om halvanden time. Så skal I nok også på. Ja? Russe. Det der er hovedformålet med det her projekt har jo hele tiden været at komme i række 1. Og der er vi fandme tæt på nu. Der sidder et hold af 3 omklædningsrum længere henne, hvor de sidder 9 tredjeholdsspillere inde, og der kommer måske en til, som skal spille mod nogen, der er 9-10 drenge. Det der er, undskyld Kasper, det der er hovedformålet her, det er det der med, at I mentalt kan være med til kampen. Det der med, at man kan koncentrere sig, før man skal ud og spille, og der ikke alt det der pjat der. Og jeg får ikke alle de der halvdumme spørgsmål, så når jeg siger noget, så lytter man efter. Man kan sætte sig op så lige meget, hvem man spiller imod. Ikke? Altså, og der hvor I jo har været helt fantastiske, det er, at I har været under gigantisk pres, fordi der fra dag 1 af har der været en målsætning. Er det rigtigt? Ja. Så selvom vi har vundet alle kampe, og det har været en stærk række 2, så har I været under gigant pres. Så selvom vi ligger oppe i toppen, har vi ikke engang været tilfredse. Det er altså pres, og der er fandme mange, der ikke kan finde ud af det. Og det er altså mega hamrende klasse. Ikke? Så lige nu, så kan man sige, nu skal vi ud og have afsluttet. Så jeg er ligeglad, om de så er 7 mand på banen, som de 11 mand på banen. Vi skal jo bedre til det, som vi ikke har kunnet de andre kampe. Det er, at vi skal have scoret nogle mål. Vi skal lave de der personlige fejl. Vi skal spille bolden rundt. Det bliver der rigtig meget plads til i dag. Ikke? Så i bund og grund er det ligegyldigt, hvem vi spiller med. Fordi når vi har fået oprykningen forhåbentlig her om halvanden time, så er næste projekt, det er jo det, der sker om 3 uger. Hvor vi skal til det der Sjællandsmesterskab. Og det bliver edderhappen spændende. Ikke? Så derfor så kan vi jo ikke mentalt falde ned i et eller andet hul. Og vi kan aldrig nogensinde tro, vi er så gode, for det kan vi ikke. Vi er et hold. Den er kun snittet. Nordpisken. Jeg er lige da vi vinder 20-0. Det er helt ligegyldigt. Spil den rundt og få noget godt spil også, ikke? Kom her, Steffen. Nu ligger der. Hej. Hej, damer. Vi stiller 9 mand, som du har set, men vi gør vores bedste. Ja, det er ånden. Hvordan er det? Prøv den her. Prøv en tur. Tænk, det kan jeg have lært. Kom nu, Aslo! Kom så, Bølge! Kom så, Bølge! Kom så, Aslo! Kom så, det, mand! Kom nu! Det er godt nok, det der. Det er okay, drenge. Det er rigtig, rigtig flot. Godt spillet.
Det er okay, under nogle forhold, det er fint. Skal vi lige have det afsluttet, ikke? Det er vigtigt, at vi bare ikke falder fuldstændig ned. Der skal stadig løbes de der meter, der skal stadig spilles bolden rundt, ikke? Og stadig kæmpe fokus op foran, og så stadig frem for meget. Der er nogle super flotte gennemspillede angreb. Og nu har vi det der, den chance, som Kasper havde på video, så det er simpelthen, det vi knalde igennem næste gang til taktikken. Ja, det var mere nice. Lige efter start det. Vi siger i slow motion. Starter med 10 mand i anden halvleg, så jeg tager Bertram går ud. Peter og Emil spiller på bagerste midtbane, ikke? Peter venstre, Emil højre. Så tager vi Danny ud og tager en pause, og Jakob går ind. Ja. Og så går Kasper ud og tager en pause, og Alexander går ind. Ikke? Og der skal altså knokles igennem med, fordi alle spiller fandme godt i dag, så der er... Videre så er der 13, der ligger noget, der ligger til. Har haft en redning. Du skal da have, for du er nødt til SM. Skal du ikke?
blev sådan en. Jo, den var ikke løbet. Godt, Mathias. Bølge! Jakob, du starter bølgen. Okay, jeg starter Bølge! Hey! Og det er ikke med. Hey, der er bølge. Der er bølge! Jakob, kom. Hey! Ej, hvor er de sløve. Vi er i pigerne. Hej Per. Der er hovedet. Ej. Og så lavede vi den, så var din til. Ja, jeg var lige dernede. Det var nemlig en rigtig kommentar. Hvad var det? Var det lige mor, der stod i baggrunden? Ja. Uden vi synes, det skulle være sejt. Jeg synes simpelthen, det var flot, den der. Jeg har lige læst, hvad var det, jeg så lige, og jeg tror, jeg må studere det blad, det der Næstved. Så griner han. Hold lige op, mand. Sådan. Så må du selv klippe det sammen, så det bifald passer. Ja, ja. Ham der går. Det er ham, der går. Han er godt kæmpet, Jonas. Det kan han. De andre løber lidt. Kom, JJ er der. Super, det JJ. Jeg kommer til at slikke den her. Det er så skidt, det der. Kom nu, Kuhl! Sidste! Kom, mål! Super redning! Godt taget, målmand. Nej, det er en ny målmand der. Det er fuldstændig ret. Så må vi lige købe nogle flasker først. Det er dårligt. Det er sgu ikke ham. Det er så emme. Hey, Næs! Simon, mand. Ja, okay. Vi står bare her. Ja. Kom så, gutter. Kom. Lælling, du tager den. Er I klar? Er I klar? Ja! 1, 2, 3! Hvad var det, der vandt i dag? Det var der på Hestevej! Hey, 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 hvor fik I test, og var vi bedst? Hvad fik de? Nu stikker med kids bare champagne. I skal smøre! Her er vi i kongerækken. Mesterrækken, næste mål. Og hvor vi kommer fra, og vi svarer helt, og vi svarer altid, og vi er fra Hørsel, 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 og hvis I ikke hører, og hvis I ikke hører, så er lort i ørerne, så er lort i ørerne, og I kan ikke få det ud, og I kan ikke få det ud, og I har ikke en vaskeklud, og I har ikke en vaskeklud. Hold kæft, mand. Høj, så I alle sammen op. Ja, op. Ja, nu skal vi skydes. Tillykke med det, Basman. Tillykke med det, Basman. Han er ikke måde. Hvorfor er jeg ikke lige måde? Hvor er jeg bare med? Skal vi simpelthen have graven? Nej, en graven bedre. Åh, Simon Glæde. Hej, du går så langt. Jeg står lige med en taske. Hvem er det pølse? Så nu er det Thomas. Du altså. Nej, Lars. Det er lige bedst Mikkel, var bare din. Sådan det. Mikkel kommer i vores station igen. På video. Men målsætningen var jo at blive sjællandsmester. Nej, det var det faktisk ikke. Det var først at vinde rækken. Det er jo et delmål.
Man kan jo kun blive sjældent for at vinde rækken. Jeg ved, man er med og sjældent. Det var en delmål. Vi skal vinde række igen. Vi skal vinde med de 4 mål. Men række 1 var klart vigtigt. Og det er fandme fedt, ikke? Fordi både udviklingsmæssigt og det hele skulle op og spille mod nogen, hvor der kommer en fast dommer hver gang, og man møder ikke nogen med 9 mand, og har meget mere styr på tingene. Det er fandme fedt. Men jeg har været under kæmpe stor pres, og jeg har presset alle sammen med vildt meget. Jeg har fået noget træning, jeg aldrig nogensinde har prøvet før. I har mentalt blevet presset helt ud, fordi at, jeg har stillet kæmpe store krav til jer, og det har været hårdt. Men jeg har jo stået for det, det er der ikke mange, der kan. FC Storfald er et godt eksempel, da de først kunne mærke pressen her fra den samme side, så er de gået fuldstændig ned. Så det er klasse. Det er mega hamrende klasse, det er fedt. Det er også derfor, at man ikke hver gang bare behøver at gå og rose, man skal rose, når man skal rose, det skal noget, for det er fandme hamrende flot. Hvor den kan gives til et sted mellem 12 og 13 af drenge. Hvor mange er vi på holdet? 14, ikke? Vi er 14 i dag. Så det er jo det er positivt. Det er ikke Rasmus. Yeah. Det vil have følt sig. Der skal Bertram på 2 gange. Har du fået 2 gange, Bertram? Hvor jeg får retten, jeg skrev mig ikke på sidst. Der var ikke nogen tus. Det var der sgu ikke. Var der ikke Var der nogen ikke tusskat? Der var ikke nogen tus, var det? Det er synd for dig. Synd for dig. Der er faktisk rigtig mange, der kan få den i dag. Skal jeg fremhæve 10 spillere. Fremhæve nogen, som der gør det sådan lidt. Så spiller Simon K. faktisk hans bedste kamp nogensinde. Laver 5-6 målgivende afleveringer, specielt i første halvleg. Det har vi haft kæmpe problemer med på den der, så det er fandme flot. Jeg er bare i bedre, så har jeg også været Der er Mikkel B. gør det også godt igen i dag. Thomas og Mikkel gør også godt i et forsvar. Alle gør det et stykke godt. Når udvalgelsen går til ham, som der virkelig sparker op for tiden og spiller en fejlfri kamp i dag. Det er sgu Danny.